essa pergunta. Jeg, der jeg lige kommet hjem fra skole. Ja. Klokken den er 3. 3, 10, eller hvad det hedder. 10 minutter i 4. Nej. Den er klam og stor. Så er vi indenfor. Mor, jeg tog altså ikke strømper på, for de var beskidte. Eller de var ikke beskidte, de var våde. Jeg skal en is. Skal vi finde en saks? Sådan. Karla. Hvor gør du? Som I kan se i dag, undskyld hvis min hånd lige kommer ind over, men det er fordi jeg sætter videoerne på pause. Sådan der. Sådan der for eksempel. Det, som gør, jeg redigerer ikke mine videoer, den vil jeg nok ikke gøre i et år nu, og ja, fordi at jeg synes, det er mere unik, når man ikke redigerer. Så laver man nogle normale videoer og sådan noget, og så kommer der hverken snyd ind eller noget. Lige skåret lidt af her. Lige bare ret ud. Åh, det er koldt. Må jeg orker ikke til trummer i dag? Nej, det skal jeg. Hvorfor er jeg? Hun er lige nede i søsterne Grena, de er forfølt til hendes fødselsdag. Allerede? Ja. Wow. Jeg var jo en måned nu. Er det ikke den første nu? Jo. Ja. Så var det en måned og 8 dage mere. Jamen det er hvad det hedder. Elastik. Freja, hun har ikke brugt den her elastik, vel? Den lille af der. Ej, der er sådan en tot her. Au! Hvad sker der, dansker? Vi tænker på en ting. Hvorfor er det hver gang, at vi kommer gående forbi, og vi kommer til at gå tjek på jer? Så bliver jeg bange. 3. 3.15 p.m. Jeg laver ikke flere gaming-videoer mere. Nu har jeg tænkt mig for det meste at lave vlogs. Fordi det synes jeg er meget sjovere. Fordi det kan man også underholde mere. Og så laver jeg også lidt længere videoer om Mikkel. Mor! Ja. Ice cream! Yeah, ice cream! Ja, så holdt jeg igen.
tror det var alt for den her video. Jeg ved ikke, om det blev en vlog det her, eller bare en normal video. Det ved jeg ikke. Så den her video vil hedde underlig video, tror jeg. Og så ja, jeg håber, I vil like og subscribe til min kanal, og så er det bare bye bye, folkens, og så håber jeg, I vil se med i næste video. Hvad er der ikke engang for?